Hej og velkommen til den her video. Jeg vil gerne lave en video om, hvordan jeg editer mine videoer. Jeg ved ikke, om I siger det rigtigt, men lad os bare gå i gang. Som I kan se her, så er det, jeg bruger min iPad, for jeg kan ikke bruge telefonen. Så går jeg bare ind på, der, hvor jeg har iMovie. Så klikker jeg her på iMovie. Og ja, nu skal jeg nok fortælle lidt mere. Så hernede i bunden i iMovie, så har jeg en, hvor der står start nyt projekt. Hvis du er ny til det, så står der sikkert bare start projekt. Så trykker du på den. Så står der her magisk film, storyboard og film. Du trykker på film. Og så nu skal jeg nok fortælle, at vi starter om nogle gange. Men ja, hvis I har nogle yndlingsbilleder eller videoer, så kan I jo bare sætte dem ind. Men jeg trykker bare opret film, uden jeg har valgt nogen. Så ser jeg min sandhedsgrund på en iPad. Så er det, jeg kan jo gå herind på noget, der hedder... hvor blev det? Ja. På en iPad, så er der sådan et kamera, så trykker jeg på den. Ja. Så kan jeg jo lige til video her. Gør sådan her. Hej, mit navn er Mila. Okay, så når du har gjort det, så kan du bare trykke brug video. Og nu skal jeg nok fortælle lidt mere. Okay, så har du så din film lige her. Så er der sådan nogle her, og så kan man så trykke, så går jeg lige her til slutningen. Så kan jeg trykke baggrunden. Så kan jeg trykke på et eller andet, jeg gerne vil have. Så trykker jeg plus. Så er sådan en her baggrund til sidst. Du kan også godt få lydeffekter. Så trykker du lige tilbage, hvis du er inde i det. Så går du, så her, så går du ind på lydeffekter. Den jeg meget bruger, det er en, der hedder Chok. Så du kan så bare skrive eller kigge på lydeffekterne. Her er der en af dem. Det er en af dem. Så kan du så sætte den ind, og så lyder det sådan her. Og ja, du kan også godt sætte tekst lige her. Du kan også sætte lydstyrke, så ja. Og så kan man sådan også gøre sin stemme lidt lysere og lidt mørkere. Og så nu har jeg lavet min stemme sådan her. Den bliver lidt hurtig. Du kan sætte tekst ind, hvis du trykker på titler. Jeg har filmet i lidt lang tid, så vi ses. Så ja. Så trykker du ind på titler her. Så kan du vælge sådan, hvordan du gerne vil have den. Jeg plejer sådan at tage den her. Så skal du trykke på redigere. Ej, kom så. Ej, nu er den lidt irriterende. Ja, og så kan du så redigere den og for eksempel skrive et eller andet. Nu skriver jeg bare lige hej. Og så nu har jeg den sådan her. Kom så. Og så kan du jo også godt sætte sådan noget musik på. Sådan, så går du ind på lyd igen. Men så skal du trykke på min musik. Nej, det var så ikke det. Lydspor. Her er der mange musik, og den jeg plejer at bruge, det er Gold. Og så kan du lave den højere, hvis du trykker på lydstyrke og trykker på den. Så kan du så høre den, kan du? Det ved jeg ikke, om du kan bruge det på telefonen, jeg filmer. Du kan også godt lave din egen lydstyrke lidt højere. Så når du har gjort det, så skal du jo lave det til video på YouTube. Så trykker du bare OK. Ej, kom så. Ja, så kan du jo også godt give den en navn. Jeg har lavet mange, så jeg skriver bare Mila. Ja.
Nu er min iPad i hvert fald. Så trykker du bare på den blå, hvis du gerne vil have navnet til. Så her, så trykker du på den der pil i en boks. Så har du mange, så trykker du på gem. Nej, det skulle jeg ikke. Nu kommer jeg til at trykke på album. Nå, du skal prøve at trykke på gem video. Ja, og så går du ind på dit fotobibliotek, for det har jeg. Så er det, du går til den her. Og så har du den gemt fra iMovie. Hej og have en god dag. Glædelig jul. Eller det var jul i går, men stadigvæk hej. Jeg håber, I kunne bruge den her video til noget, og vi ses næste gang.